Er vi klar? Nu vil jeg gerne vise, hvordan vi plukker en ordre. Starter med at scanne. Det er palle 1. Kører for hurtigt. Vi skal ind i den anden halv. Det er glimrende. På scanneren, der kan man se, hvad vi skal have. Varenummer, beskrivelse, badge, lokation og antal. Til at starte med vil den gerne have, at vi scanner lokationen. C0210B. På alle lokationer har vi stregkode. Man kan jo sige, at hvis man scanner forkert, så vil den sige det. Når vi har scannet en stregkode, så kommer man frem og siger, at den vil have et bin. Det er nummeret på en kasse på pallen. Så hvis vi plukker 6 ordre ad gangen, og så stadigvæk holder dem adskilt, så har vi de bins der. I det her tilfælde er det bin 1, så jeg trykker 1. Der skal jeg have 24, så jeg kan gå ned og vælge Enter Quantity, og så kan jeg trykke 24 i stedet for at skulle scanne den 24 gange. Der er 12 stykker i hver, og det er 24 stykker. Går vi videre til den næste lokation. Herover der skal vi have en lille vaniljepakke. Når ordren er færdig, så skal vi selvfølgelig pakke det. Så vi tager vores varer med, og så skal vi ned til pakkebordet. Lægger varerne ned i. Kommer noget fyld i. Bum. Bum. Og bum. Skriver mål og vægt i scanneren og trykker send. Så vil der komme en følgeseddel ud. Den følgeseddel angiver selvfølgelig alle varerne, der er i kassen på ordren, og den sætter vi selvfølgelig på. Så er den klar til forsendelse.